18 år gammel. Jeg kommer fra Kokkedal, og jeg bor på Strandvejen. Jeg har ikke rigtig haft nogle store tanker om, at Paradise Hotel ville gøre mig til en kendt stjerne. Jeg har deltaget i programmet for at få en fed oplevelse ud af det, og for at møde nogle fede, cool mennesker. Og det er det. Men jeg håber selvfølgelig for at få en karriere inden for tv. Og det er da også derfor, jeg stiller mig op i det. Men i det, jeg har deltaget i spillet, der har jeg ikke så meget tænkt på. Se mig, se mig. Jeg har bare gjort det for oplevelsens skyld. Og så håber jeg, at der er nogen, der kan få øjnene op for mig, så jeg kan blive skuespiller eller sådan noget. Amalie fra Paradise Hotel er et glimrende eksempel på subjektivisering. Thomas Sige har en teori om tre forskellige måder, vi kan reagere på i senmoderniteten. Ontologisering, potentiering og subjektivisering. Subjektivisering betyder, at man altid skal være opmærksom på, hvad andre mener om en. Det er ikke nok, man selv mener, man er god nok, som man er. Man skal også hele tiden have det bekræftet af andre. Under den primære socialisering bliver der lagt stor vægt på, at man er unik, enestående, speciel og ikke mindst fantastisk, hvilket Amalie uden tvivl selv mener, hun er. Amalie, hvem af jer piger fik flest frække blikke? Det gør jeg nok. Det gjorde du? Hvorfor tror du? Jeg er rigtig, rigtig god at flirte med mine øjne, og jeg gav nok alle drengene et lille frækt blik. Jeg har jo altid godt vil blive set og hørt og kendt. Så det er en stor mulighed for mig, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at tjekke ind på Paradise Hotel. Og jeg fik igen, så jeg tror nok, det var mig. Amalie har haft et utroligt iscenesat liv, hvor især hendes mor har været meget opmærksom på hendes behov og at sætte hende i fokus. Amalies mor har låst hende fast i det stadie, hvor det er naturligt for barnet at få meget opmærksomhed. Det er i 2-3 års alderen, man bør begynde at udvikle en selvstændighed. Men eftersom hun blev ved med at få den samme opmærksomhed, hun fik for spæd, lever hun i bund og grund i en verden, hvor der kun findes hende og hendes behov. Lige siden jeg var 12 år, der sagde jeg til dig, mor, jeg kan mærke, at jeg bliver noget inden for tv-branchen. Jeg kan mærke det. Og så siger jeg, om det bliver reality, der tror jeg, at de spillede Big Brother. Om det bliver Big Brother, jeg skal med eller et eller andet. Det er lige meget, jeg bliver kendt for et eller andet. Jeg droppede handelsskolen, fordi jeg ville være med i tv. Deltagerne i Paradise Hotel er delt op i grupper, hvor de gør, hvad de kan for at trække tæppet væk under den modsatte gruppe. De lyver, snyder og bedrager hinanden, men det kommer alligevel som et voldsomt chok for deltagerne, når de selv bliver snydt. Dette er endnu et glimrende bevis på den generelle naivitet, de alle sammen er ofre for. De mener selv, at de er unikke, og at de er centrum for hele reality-programmet. Sebastian, hvem vælger du? Helle. Hvad? Det mener du ikke? Hvad siger jeg? Fuck, jeg vidste at smadre dig lige nu. Fuldstændig. Jeg har virkelig lyst til at give dig en hoved. Du er ikke stærk nok henne, Sasha. Jeg ved ikke, Sebastian, hvordan du er ikke. Sebastian, du ved, du kunne stole på mig 100%. Ved du hvad? Du har lovet mig så meget. Du har lovet, at du aldrig nogensinde vil smide mig ud. Men, that's the name of the game. Ja, yeah, fuck dig, din fucking navn, mand.